Sådan der. Så får vi lige min fisk med i akvariet. I kan lige få lov at se dem, inden jeg giver dem mad. Jeg får Mie med. En blæk mollyunge. Og så kan vi lige... Nu fodrer jeg lige mit fisk. Så nu fik jeg lige lov at se det. At min fisk, de fik mad. Og så gør vi det lige. Sådan der. Så kan vi lige få lidt mere med på egen film. Få ungerne med. Så det er over mine mollyunger. Sådan der. Jeg får ungerne med. Fordi så kan I se dem. Kan I se dem? De små mollyer. Og så kan vi lige gøre sådan der. Jeg får rigtig meget med. Så lige sådan der. Så får vi min sumal palle med på min film. Vi får min to sneglefisk med, Marie og Frank. Og så får vi lige lidt flere. Jeg har ungerne med. Der er både sorte, og så er der nogle andre farver. Black Molly unger. Bare så jeg ved det. Så er den der. Og jeg får min neonsfisk med os. Så går vi sådan der. Så får I lige lov at se hende. Se alle mine fisk i akvariet. Er de ikke bare søde? Og så går vi sådan der. Og jeg får også Scooby'en med. Min gubbehund med, som skal have unger.
Snegle Marie. Og min sneglefisk Frank. Så den der. Men lige for det hele med på egen film. Gør sådan der. Og de så for hjemme lige alle sammen med. Og så gør vi mine lige sådan der. Jeg får ret meget med på egen film. Med min fisk i akvariet. Sådan der. Så gør vi lige sådan der. Og så gør vi lige sådan der. Vi får rigtig meget mere. Og så de små unger. Husk altid på at være meget søde og flinke til at like alle mine film ude på min YouTube med min fisk i akvariet. For alle mine fisk med på min film. Der var lige en lige sorte unger. Så går vi lige sådan der. Så går vi lige sådan. Så. For meget mere med på egen film.
Og så gør vi sådan der. Så den der. Så kan vi lige det mest irriterende, det YouTube har gjort på en af mine videofilm med mit dukkebarn Michelle, så har de fjernet lyden, og det synes jeg bare ikke er okay, og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Men nu får I lige lov til at se alle fiskene igen i akvariet. Min sumalpalle. En sneglefisk. Frank. Min neonsfisk. Så kom sneglefisk Marie lige forbi, og min sneglefisk Frank. Så kan vi lige sådan der. Så kan vi lige. Sådan der. Og så får vi ungerne med igen på alle mine film. Sådan der. Og så fik jeg min gubbe han med. Og så gør vi lige sådan. Jeg får rigtig meget med. Sådan der.